Hejsa og velkommen til. Jeg hedder Camilla. I dag skal vi arbejde med vores nakke og vores skuldre, udspænding og afspænding af de her områder. Og vi starter med at placere vores ene hånd med håndryggen om bag ryggen og helt om på den anden side, og placere modsatte hånd over for at holde hånden her i spænd. Og så lægger vi hovedet over mod modsatte side og mærker strækket ned langs vores nakke og ned langs vores skuldre. Følg din vejrtrækning ind og ud igennem næsen. Mærk den lidt køligere luft, du trækker ind, og den lidt varmere, du ånder ud igen. Forsøg også at få din vejrtrækning ned i din mave, og mærk også, hvordan du kan sende dig ned til siden af nakken og skulderen, som er på stræk. På din næste indånding må du løfte hovedet op igen. Vi strækker den aktive arm ud til siden og fortsætter med at arbejde herover. Vi lader håndfladen pege væk fra kroppen og lader fingerspidserne pege op mod loftet og lægger hovedet på skrå over til samme side, som vi gjorde før. Nu mærker du måske et stræk, der går længere ned i armen, så et stræk fra nakken ned til skulderen og overarmen, helt ned til underarmen og til din hånd. Og peger du fingrene godt op mod loftet, vil du måske også kunne mærke, at der kommer en fornemmelse ned i nogle af fingrene, og det er fordi vi har fat på et nervestræk i den her stilling. Hvis den her stilling bliver for intens, hvis strækket bliver for intenst, så kan du altid slippe det en lille smule ved at lade håndfladen pege mere ned mod gulvet, frem for at fingrene er rettet mere direkte op mod loftet. På en indånding må du løfte hovedet op igen, og på din udånding slippe armen ind til siden. Lav nogle skulderrullinger og slap af i nakken og i skuldrene. Gør klar til at tage samme øvelse, som vi startede med på modsatte side. Så læg en hånd om på ryggen, modsat armen før. Håndryggen ind mod siden og modsat hånd ovenpå for at skabe et spænd ind. Læg hovedet på skrå over til den side, hvor du har hænderne samlet over i siden, så du mærker igen lidt stræk ned i nakken, ned i skulderen. Træk vejret dybt og langsomt. Mærk fornemmelsen af at kunne give helt slip i nakken, i skulderen og i resten af din krop. Tag en indånding og løft hovedet op igen. Slip armen ned til siden og stræk den ud, så håndfladen peger væk fra dig og fingrene peger op i retningen af loftet. Læg hovedet på skrå til samme side, som du gjorde lige før. Måske du igen mærker, at strækket går lidt længere ud end før. Hele vejen ud til hånden, ned til fingrene, så vi har fat på vores nervevæv. På din næste indånding må du løfte hovedet op igen, og på din udånding slippe armen til siden. Rulle skuldrene lidt bagud og slippe i nakken og i skuldrene. Nu må du placere hænderne på knæene, rulle skuldrene tilbage, og på din næste indånding løfter du armene op over hovedet med håndfladen pegende fremad. Find kaktusarme på udånding, hvor du trækker albuerne tilbage og ned. Løft igen armene lige op på en indånding, og på en udånding slipper du armene, hænderne ned på knæene igen. Indånding stræk armene op, udånding fik en kaktusarme, åbne brystet, skuldrene tilbage. Indånding løft armene,
Og udånding, slip hænderne ned på knæene. Indånding, hvor du igen løfter armene op. Udånding, trækker albuerne tilbage ned, åbner brystet. Den her gang bliver du her på indåndingen. Og på udånding, der samler du håndfladen og underarmene og albuerne så tæt på hinanden som muligt foran dig. Indånding, hvor du åbner til kaktus. Og udånding, hvor du samler armene foran dig. Indånding åbner igen ud til siden. Og udånding samler sammen foran. Den her gang åbner du på indåndingen. Og på udåndingen må du sætte en albue over den anden, så du krydser armene og lader håndfladerne pege ind i retningen af hinanden, så du finder din eagle arms. Mærk, hvordan skulderbladene har bredt sig omme på rygsiden, og se om du kan føre din vejrtrækning om mellem skulderbladene, nærmest som om du forsøger at åbne og øge arealet mellem skulderbladene endnu mere. Mærk, hvilken arm du har øverst. Og så må du tage en indånding, hvor du igen finder din kaktus arme, så åbner godt op, åbner brystet. Og på udåndingen krydser modsat over, så modsatte albuer øverst, og lad håndfladerne pege ind i retning hinanden. Igen tænk på din vejrtrækning om imellem skulderbladene, hele vejen igennem. Tag en indånding og åbner igen til kaktus. Og på udånding lader du armene slippe ned til hver sin side. Tag de bevægelser, du har brug for nakken eller for skuldrene, og lige ryste lidt igennem. Tusind tak, fordi du har set med. Vi ses i min næste video. Hej hej.